Hold kæft, mand. Ankommet til Berlin. Er det bare over fra en omgang food heroverfra? Ej, det ser altså lidt snusk ud, gør det ikke det? Hvor langt skal vi? En halv time den her vej, eller? Hvad? Så, anden dag. Skal med toget nu til Krakow. Har sovet rigtig skidt på hotellet. Hostel her. Et par kilometer væk fra centrum af Berlin. Ikke varmt. 30 grader, ingen aircondition. 30 grader, ingen aircondition. Helt horrible soveforhold. Ja, så lige en tur i fællesbad her i morges. Og så lige sige farvel til latsene. De 35-årige, de skulle vist holde polterappen. Så ølbongen, den er allerede fyldt frem. Så næste stop, det er Krakow. Og et billig bar. Ja, du havde fået stiftet en. Det er jo Rigsdagen, der er derovre, Mams. Ja, det er Rigsdagen. Så er vi i Fylkenwalde, fordi at tyskerne de lige har valgt at lave sporarbejde. Så derfor så når vi ikke på tog. Vi skal til Krakow, og så må vi tage 4 andre tog. Så vi skal til Poznan. Og bagefter så skal vi til Frankfurt Oder, og så Poznan. Og så til Wojciech. Og så til Krakow. Så vi er i Krakow halv 11 i aften. Lige til at barnet er ude. Fyrstmølle. Så er det eddermame med... Så er det Balkan. Det er sådan rimelig Balkan. Ja. Næste stop. Warszawa. Nej, den er tog til Warszawa, det her er det egentlig ikke. Jo. Ja, det er så ikke Warszawa, vi skal til. Det er jo så... Den er jo højt nok, den her. Den ligger jo foran på mig. Det er et sødt lille bord, okay. Altså det er jo ikke sådan. Man kan ikke få den sammen. Jo, jeg tror bare, man skal give det noget vold. Men næste stop på sådan en. What? Sødt lille bord. Der er stikkontakter. Det tror jeg ikke, der var mange, der havde regnet med i sådan nogle tog her. Ventetid til lokummet. Lige tjek ud af vinduet her. Står i Frankfurt Oder på nuværende tidspunkt. Der bliver bare bumpet inde på tønden. Så det er bare godt at være næste mand i kø. I grænse til Polen. Lyden anden. Langt hår. Kongen af Poznan, er det det du kalder ham?
så er det videomakeren, der kommer op i mig. Og jeg lovede, at min mor ville tage en masse billeder og videoer. Så begyndte hun at lave cupping. Fuck, det er svedigt. Ja, det gad jeg sgu godt at prøve. Ja, det sviger fandme. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Det river bare i huden. Kom der blod ud? Nej, det gør det ikke. Ah, okay. Det gør det ved nogen, ja. Der er sådan en rigtig turist, der går med kamera tændt. The Subway. Det kommer jeg ikke. Det her, det ville være en by, hvor min mor hun var bange for at køre i det. Men det er sådan noget med huskeregler og sådan noget for, hvor fanden man må køre henne. Nå, så er det blevet den 30. mandag den 30. Og vi skal ud til saltminerne, som ligger ude lidt uden for Krakow. Så vi lige med den flotte bus. Vi ville gerne se et Auschwitz også, men det har vi selvfølgelig ikke fået booket i ordentlig tid, så det må blive det næstbedste. Virkelig grimt, det gjorde det der. Ja, det er helt horribelt. Der er intet, der hedder mode her i Krakow. Det er politisk frisør, det der. Det gør han noget ved samme frisør, som du var i dag. Ja, det tror jeg. Nej, det går nok ikke klart. Ja. Nu er det bare noget. Jeg håber, at jeg kunne smide katten, når jeg kommer ned på solferie. Nej, det er budget og fedt, når man skal drikke og sådan noget. Nej, der skal byen på skridt. Nu hørte bare saltede kartofler nede i byen. Bohumil. Ja, der er 40 grader han eller sådan noget. Fordi strømmen ikke virker. Det er ganske kritisk. Det må man nok sige. Fuck, mand. Og det bliver varmere og varmere. Det er jo 2 kilometer. Der er nok 60, når vi kommer til Bratislava. Jeg får godt drikke bare, altså når jeg kommer ud af det her helvede. Hvor finder man Nu? Ja, det tror jeg, du får svært ved det. Ja, som ikke virker. Eller... Jeg fik sit øjne. Nej. Så sidder vi lige i spisevognen, får en lille vand, og Morten han sidder nede i, nede i vores kabine, og vi har haft en udsøgte fornøjelse af, at et tjekkisk pars hund, vi har pisset ud over sædet. De er så smuttet nu, men der er en god dunst inde i kabinen nu, og vi er fremme i Bratislava om 35 minutter eller 50 timer eller sådan noget. Så har det så også taget 6 timer at komme frem.
heldigvis med direkte tog og en god sædeplads. Så jeg har så købt 2 vand herinde, så jeg tænkte, man lige kunne smide videre, men det tror jeg sgu ikke, man kan. Desværre. Så nu må jeg lige bunde dem. Hold da kæft, mand, hvis man lige kunne sidde deroppe lige og strive. Velkommen til Nordkorea. I dag skal vi ud og se Mulan, og hvordan man henretter. Så det der. Rigtig bad footage der på noget her. Jeg kan fortælle dig, at det smager helt horribelt af varm pis. Det er der, mand. De der fucking dyr der, de sidder over det hele på mig. De der fucking lortedyr der, de sidder over det hele, mand. Nej, jeg vil sgu da hellere have musik. Nej! Jeg tror, det står på en lille hyggelig flytur her i Split. Vi er lige kommet fra
cirka 6 timer siden eller sådan noget med tog. Efter 8 timer i tog fra hovedstaden i Kroatien, Zagreb, og så er vi lige været ude for nogle bajer, og så har vi lige sovet lidt nu. Og nu er klokken ved at være lidt i 9, og så får vi lige lidt af de lokale varer her på hotelværelset. Og så tror jeg, så går vi ned og ser en splitby her, noget tilbud her mandag. Hajduk Split. Ladies and gentlemen. Nu skal vi bare lige over og finde fanshoppen et sted. Ja, det er et godt spørgsmål. Det er jeg sgu heller ikke lige selv helt klar over, hvor vi skal hen af. Jeg tror, vi skal nedad. Lad os prøve det. Ja, det ved jeg ikke. Opad herovre, tror jeg. By til drengene. Både det passer i Østplads. Det ligner lidt sådan noget kande eller sådan noget her. Nej, det er de sgu ikke rigtig på kamera. Så vi skulle ankomme til en slovensk resteplads, inden at turen går videre mod Ljubljana. Det er fremragende. Vi har taget den der Flixbus, fordi at vores tog ikke var muligt at komme med, fordi man skulle have nogle pladsreservationer. Så det er fremragende. Har jeg hørt, alt det affald der. Det fortalte han i videoen, at det er de begyndt på nu, fordi der er også stød. Fuck, nu ser det træls ud, den der.
se dem.